Hvor stammer vores efternavn fra? Hvorfor er vores efternavne så ens? Hvorfor er vores efternavne så ens, når mange af os i dag gerne vil hedde noget specielt? Som danskere hedder rigtig mange Jensen til efternavn. Det er der nemlig 264.000 danskere, der gør. Rigtig mange danskere hedder Jensen, Nielsen og eller Hansen til efternavn. Og her der har vi en tabel eller en statistik, der viser over hvad folk hedder til efternavn, og hvor mange der hedder det i Danmark. Der kan vi også se, at Nielsen, Jensen og Hansen ligger på henholdsvis første, anden og tredje pladsen. Slægtnavne. I middelalderen havde almindelige mennesker ikke slægtnavn. Det var til gengæld mange adelige slægter, som havde slægtnavn. For eksempel var der slægtnavn som Hvid, Galt, Urne og Grube. Mange af slægtnavnene uddøde, fordi at der var mange af dem, der fødte døtre, og de fik et nyt navn, når de blev gift. Danskerne kunne have et tilnavn efter det erhverv, som de havde, f.eks. møller eller smed. Hvis en ung mand var så heldig at få sig en universitetsuddannelse som f.eks. præst, valgte de ofte at oversætte sit tilnavn til latin. Bertelsen blev til Bartholinus, Smed blev til Fabricius, Fabricius og Skagen blev til Scavenius. Faste navne. I 1828 begyndte danske familier at tage sig faste navne til efternavn. De faste efternavne skulle være ens for både sønner og døtre. Der blev lavet en navnelov, som gav danskerne mulighed for frit at vælge det navn, de ville. Nogle havde valgt deres navn efter den gård, som de kom fra. Det kunne fx være Vestergård eller Nørregård. Mange valgte også at gøre det normale, som var man opkaldt børnene efter faderen. Cirka 80% af danske mænd, der levede omkring år 1800, havde et af de 10 hyppigste navne, der gjorde så, at børnene fik det samme efternavn. Det var vigtigt at passe ind og ikke have et alt for specielt efternavn. Navnelov. I 1904 kom der en ny navnelov. Den gik ud på, at danskerne kunne skifte deres efternavn ud med noget mere specielt. Disse navne kunne danskerne købe for 4 kroner. Færre og færre danskere ville hedde det samme til efternavn, og færre og færre danskere vil hedde det samme til efternavn den dag i dag. Det gælder ikke længere om at være som alle andre. Tværtimod skal man helst være lidt speciel. Omkring 50.000 danskere har valgt at lave deres navne om mellem årene 1904 til 1981.